Det vi gør, det er, at vi tager olieprøver af det rene vand, af det beskidte vand og fra skibets tanke, sådan at vi i forbindelse med et olieudslip kan se, at olien kommer altså fra det her skib, eller kan udelukke, at det ikke kommer fra det her skib. Sådan olie har ligesom mennesker har DNA, så man kan gå ind og helt afkode, hvilket olie det er. Så kan man sammenligne det med det, der ligger i havet, og det, der er i tankene. Det gør vi simpelthen for, at vi kan finde ud af, hvis olie det er i havet, hvem der er, der skal betale for oprydningen, sådan set, ikke? Og hvis det er forsikringsselskab, vi skal gå ud over. Så den der. Og ned i røret. Yes. Grunden til, at vi tager de her olieprøver, det er for, at vi kan sikre beviser for, om olien kommer fra lige præcis det her skib, eller om det slet ikke har noget med det skib at gøre. Sådan der. Når det er sådan, det mobile miljøberedskab tager olieprøver, så kan man enten tage olieprøver, hvor at man fylder et glas med olie, eller også så kan man tage en teflonklud, som man dypper i olien og putter ned i det her glas. Og de her glas, der skal man så tage prøver af det rene vand, af det forurenede vand og af det olie, der er ombord på det formodede skib, der er gået hul på. Ikke? De her olieprøver, de bliver så sendt til Danmarks Teknologiske Institut til analyse, og der kan man simpelthen sammenligne olien og se på DNA'en i olien, så man er sikker på, at det er det rigtige skib, man har fat i. Og på den måde har man beviset.